Næste gang så bliver en skudsikker vest. Hvad var det for en? Altså var det nede fra mig eller hvad? Nej, jeg var en meget Nikolaj købte nede på en messe. Ja, så var det ikke på... Var det ikke her på Rigsborg? Jo, det er ham Leif Bohr. Ja, ham der Leif. Ja, så fik du motoren med mig jo, ikke? Jo. Hvad var det for en? Nej, den her, den købte jeg også nede på messen. Den jeg købte af dig, den sprøj i topdaren. Nå ja. Hvad er det der for nu? Nej, Hvad for to er? 70. Hvad 72? Ja, hvor den jeg købte dig, det var 90. Og det er jo... Så er det en 90, der sidder i. Jeg har ikke haft 90'erne er gammel, eller den er udgået. Ja. Ja, det er rigtigt, det var 90'erne du fik. Det er jo helt perfekt. Så har du 14 et eller andet på. Jeg købte dig, så er der 50 på. Var den flot? Ja. Bruger du dem? Nej. Og den var første gang jeg flyver med en dag.